mygeøl, og vi har mygevin. Du er blevet bedukket. Alle ventilerne til hjertet, de røg af. Så den gik herned til, så stillede sig bare, så spat ned. Kæft, og dyr, ja, altså det er det. Vi har lige klappet den lidt. Det er kun lidt, ikke? Skal den så i sækken nu? Ja. Nu må vi jo, hvad fanden er man tager billeder? Man skal derom jo. Det kommer an på, om du vil have det selv. Men kan du nu gå lidt væk? Du skal i hvert fald ikke med. Vi skal lige have et til Peter, og du skal med her. Til Kai og Peter. Nu må det godt være lidt bagved, så ser den dobbelt så stor ud. Ja. Det er fint. Prøv lige at komme lige på huk. Fik du filmet nu? Ja, men jeg fik jo ikke sat den på lang afstand. Fordi lige pludselig så skulle jeg både have kamera på og kyres efter el og alt muligt. Så må man jo vælge, hvad man vil. Så er der sgu en stige, eller hvad? Kæft, hård om den er det ikke. Jamen, det er ikke oksen. Det er den Karen, hun ikke vil skyde. Det er en billede. Hvordan hun ikke vil skyde. Nej, jeg har ikke en øl, jeg havde tænkt at skulle hjemme. Har du det? Det skal du også, men det er ikke lige nu. Hvor mange er det lige, der skal køre bil i dag? Altså, vi skal jo fandme ikke sejle før. Vi kan nok mørkt. Nej, men jeg havde tænkt dig til at... Jeg har jo en lever på størrelse med den der. Jeg tænkte, jeg skulle hjemme... Nå, men først.